Nej, for helvede, det er det, jeg siger. Jeg tror, den er presset på. Han skal nok. Hvorfor gør man det her? Nej, fordi den går deropad. Skide smart i bonbonland, ikke også? Jeg knælder dig homo, men jo. Det gider omgang. Det virker godt. Hun er helt rød i hånden. Hun er fuldt rød. Da, se! Det gjorde katten også, den blev kørt ned i svar. Hvordan? Kom. Se. Tag den. Og kør. Men bare for, du har sådan en skæv i magen. Nej, for jeg slår omgangen. Der er lige den der skruetrækker. Ja, hun er også fæser. Og mor, du det er så fæser. Fæser. Okay. Ah, min mave for helvede! Jeg skrider af skoven for at skrue på hendes. Jeg kan ikke se noget for min pater. Det er noget, der bærer. Det er fedt. Og nu kommer vorten. Ej, lad det være. De giver jo vort i siden. Ja, men ja. Bjørn, det går nok, den der. Kan du skrue med fingrene, måske? Helt vildt meget, ikke? Hvem er den, der sidder i midten, så? Det er sådan lidt større. Og den behøver du ikke at skrue. Når du ser på det. Ja, for nu er der fire skruer, der holder. Ja, men det femte, det kan være. Det kan være, det den, der holder det hele. Grundkampf! Ah, mig, de er en dum skalle fra en dyst dår. Helvede! Åh, smyttede! Kan du spænde så meget, så skruen knækker? Jeg tror ikke, vi prøver!
den kører ned. Ja, skal vi have den anden, ikke? Nederst? Øverst? Er klar? Åh, mm-hmm. Du er stærk. Og lugt. De er jo lige. Ja, men så er gang med den anden, der er nogen. Åh, ah, det er bare så. Hold lige stille, så jeg kan få den i stjerne, du. Altså, så. Åh, hvor spændt nu. Nu gider jeg ikke mere, for nu lugter det. Er jeg en duft, er jeg ved.